Jamen, velkommen til denne her første og måske også den eneste podcast for os to, Mads. Tak til alle jer derude, der vil lytte med. Mads, det var måske en meget god idé, vi lige startede med at præsentere hinanden. Ja, det var en god idé. Altså, jeg hedder Mads Monson, og er jo den ene af indehaverne af Åløse Marketing. Ja, og dermed har du så også sagt, at jeg er den anden. Jeg hedder Thomas Åløse og var med til at starte vores telemarketing-virksomhed tilbage i 2006. Normalt, der sidder vi jo i vores skønne, smukke lokaler på Ros Torv Shoppingcenteret, helt oppe på toppen i Roskilde, men er i dag rykket ud i nogle professionelle lydstudier hos LivePro i Måløv. Så det er jo lidt nyt for os at prøve at lave et take på denne her måde. Men vi har jo gjort det, fordi vi jo faktisk har en spændende nyhed, som vi gerne vil dele med vores kære kunder. Og derfor er vi rykket herind i det her studie, men vi vender lige tilbage til det med den her nyhed. Men Mads, vi havde jo talt om, at vi i dag, når vi nu lavede det her take, også lige vil tale lidt omkring fortiden, lidt omkring nutiden her med Åløse Marketing, og så også tale lidt omkring fremtiden. Mm. Og som det aller sidste, så var vi jo også blevet enige om, at vi gerne vil give en lille gave. En lille gave til nogle af lytterne derude, der måske arbejder med telemarketing, med mødebookning. Så kunne vi jo lige runde af med at komme med et par gode råd og et par gode fif. God idé. Men Mads, inden vi lige går i gang, og så apropos det med gave, så har jeg faktisk taget en lille gave med til dig, som jeg lige vil give dig. Okay, spændende. Så Mads, den her, den er til dig. Ja. Okay. Og der er også et kort med. Og skal jeg pakke op nu, eller? Ja, du må meget gerne pakke op, og der er også et kort, og du er da velkommen til at læse det højt, hvis du har lyst til det. Ja, det vil jeg da meget gerne. Skal jeg pakke gaven op først, eller? Jeg synes, du skal starte med at læse kortet. Kære Madsen, kæmpe stort tillykke. Fra 1. marts 2024 ejer du nu 90% af Åløse Marketing, og jeg de resterende 10%. Sikken en rejse, vi har været på, og vi er på, og vi skal på. Fra du blev ansat for 16 år siden, til du for 6 år siden blev medejer og partner, og til i dag, hvor du er en ny kaptajn på vores smukke skib. Jamen, jeg kunne ikke ønske mig en bedre person til at overdrage kompasset til. Selvom det kun er formalia, og vi fortsætter som hidtil, i de fleste sammenhænge, jamen, så glæder jeg mig til at fortsætte vores gode samarbejde, os imellem. Samarbejdet og samværet med vores skønne medarbejdere og vores dejlige kunder. Lad os fortsætte med at sætte barren højt, og fortsat have fuld fokus på at forbedre os hver dag. For vores slogan er jo mødebooking i verdensklasse, og Åløse-navnet, det forpligter. Med denne bronzefigur håber jeg, at når du sender den et blik nu og i fremtiden, vil tænke på min taknemmelighed for vores venskab og for vores samarbejde. Tak og tillykke. Hilsen Thomas. Nå, men altså Thomsen. Der. Ja, det vidste du ikke. Nej, det vidste jeg ikke noget om. Surprise. Hold da op. Pakker op her. Og en fin bronzeskulptur. Fantastisk. Tusind tak. Jamen selv tak. Det var da alt for meget. Og så har vi jo allerede lavet en lille indflyvning til, hvad det er for en nyhed, vi gerne vil dele. Men det kan være, at du vil sætte på ord på, Mads. Ja, det vil jeg meget gerne. Og ja, som kortet jo lidt sagde, så jamen, per 1. marts har jeg overtaget det meste af forretningen. Og jamen, har jo hele tiden været planen fra, da jeg blev partner for 10 år siden, at på et eller andet tidspunkt vil jeg jo gerne overtage stafetten, og den tid er jo så kommet nu. Så det ser jeg jo rigtig meget frem til at køre vores dejlige firma videre i samme ånd, med samme værdier, som hidtil. Og jo fortsat for, at vi kan arbejde sammen i mange år fremover. Præcis. Ja, jeg har jo fået lov at være med, og det er jeg jo glad og taknemmelig for, så tak for det, Mads. Og ja, som du sagde, det var jo tilbage i 2018, at du blev partner i firmaet. Der havde du været i Åløse Marketing i 10 år. Ja. Og jeg kan jo huske, at du kom til mig og sagde, hvad Thomas, er der ikke mulighed for, at jeg kunne blive en del af den her forretning? Og kæmpe respekt for det, og komme og fortælle lidt omkring dine drømme, dine ønsker.
Og det talte jo ind til mit hjerte, både sådan følelsesmæssigt, men selvfølgelig også fagligt, fordi du er en god og en rigtig, rigtig dygtig medarbejder. Så det har jeg været glad og taknemmelig for. Og dengang aftalte vi jo også, at på et eller andet tidspunkt, så var det dig, der skulle overtage firmaet. Ja. Og det er så nu, eller for 3 måneder siden, fra 1. marts. Så det er jeg både glad og stolt over, at det er dig, der sidder forrest i bussen nu, Mads, og så glæder jeg mig til at sidde med lige om bag dig og kunne hjælpe til på samme god måde som vi til. Glæden er jo i den grad gengældt, ikke? Så det... Nu er det jo en virksomhed, som... Ja, nu sagde jeg 2006, men egentlig har jeg jo drevet telemarketingvirksomhed siden 1996 som selvstændig. Så... Ja, hvordan startede rejsen egentlig, Thomas, for dit vedkommende? Jamen altså, rejsen startede jo helt tilbage fra, da jeg var færdig med handelsskolen. Altså dengang, der kunne jeg jo godt mærke, at jeg både havde lyst og sagt i al beskedenhed også flair for det med salg. Jeg tog dengang ud på politiets aktioner, og så købte jeg nogle cykler, der havde været stjålne, og så gik jeg hjem, og så reparerede jeg dem lidt, og så solgte jeg dem og tjente lidt lommepenge på det. Men da jeg var færdig med handelsskolen og havde været 2 år i lære som handelselev, så vidste jeg, at jeg skulle have med salg at gøre. Så fik jeg et job i noget, der hed JB Brancheinformation. Det var et job i 1989, var det ja. Og det var som telesælger. Altså, mit arbejde bestod i, at jeg skulle sidde til Dansk Erhvervsliv og sælge nogle brancheanalyser. Men jeg trådte jo ind ad døren, og jeg kendte ikke til den her branche. Jeg havde selv nogle idéer om, hvad jeg kunne gøre, når jeg skulle tale med kunderne. Men jeg kiggede på mine kære kollegaer og tænkte, hvad kan jeg lære af Janni, hvad kan jeg lære af Paul, hvad kan jeg lære af Bo, og hvad kunne jeg selv bringe med? For det var et job på 100% ren provision. Ja, okay. Så jeg vidste, at skulle jeg kunne leve og overleve af det, så skulle jeg kunne finde ud af det. Ja. Så det var sådan learning by doing. Og da jeg havde været derinde i, det var fra 89 og så der til 96, der levede jeg så min drøm ud om at blive selvstændig. Så der startede jeg med en kollega til et marketingfirma. Og lige dertil, der er jo en meget sjov historie, fordi min allerførste kunde i forretningen, Hans Henrik Ørsted, hvis der er nogle lytter derude, der er lige så gammel som jeg er, så kender de ham nok inden for sportens verden, fordi han har vundet OL-guld i cykling. Og jeg havde læst en artikel om Hans Henrik Ørsted. Han sad som salgschef inde i Danmarks næststørste rengøringsfirma. Og i den her artikel, der stod, at han købte noget telemarketing ude i byen. Og kendte du Hans Henrik Ørsted, eller? Jeg kendte ham kun fra medierne, altså, men tænkte, ved du hvad, vi sigter højt. Så dengang så foregik det sådan lidt med at sende et brev ud. Ja, okay. Det gjorde jeg lidt tåbeligt, når man nu har et telemarketingfirma, men det var altså det, jeg gjorde dengang. Så sendte et brev ud, og så havde jeg lavet en svarkupon, som han kunne faxe ind, hvis han var interesseret. Okay. Og for at gøre det nemt for ham, så havde jeg lige printet firmanavnet ind, så han egentlig bare lige skulle sætte et kryds, hvis han havde lyst til at købe af mig. Det var alt andet end, hvad ville vi gøre i dag omkring telemarketing. Der skete lidt siden. Ja, problemet var jo så bare dengang, at jeg havde kommet til at lægge en forkert svarkupon ved. Så jeg havde sendt det her brev til Jysk Rengøring, men lagt en svarkupon til ved et andet rengøringsfirma. Så da jeg ringede op til Hans Henrik Ørsted, så det første, han siger til mig, det er, jeg håber, at I er noget bedre til telemarketing, end hvad I har vist indtil nu. Så der var jeg jo bagud på point, og så jeg vidste, at jeg havde lavet den fejl, fordi jeg havde fået et brev retur med posten fra det andet firma, så jeg vidste godt, der var sket en fejl. Så jeg lagde mig fladt ned og sagde, jeg ved godt, jeg har lavet en fejl. Og det der. Lang historie kort, det endte med, at jeg fik et møde med ham. Og da jeg sidder til møde med ham derinde, så spørger han jo fair nok på et tidspunkt i den her samtale, godt, og Thomas, hvem arbejder I ellers for? Ja. Og der kunne jeg så sige, ikke for nogen. Nej. Så sagde jeg, vi lige startede op, og vi har ingen kunder. Men han gav mig og os, han viste os den tillid og gav os muligheden. Vi fik en lille ordre, 3.000 kroner, men det var nok til at lige få de der 2 minutter spilletid, for at vise, at vi var gode nok. Ja. Og derefter så var det jo meget nemmere, fordi den næste
kunde, vi fik møde med, der også spurgte, hvem arbejder I for? Ja. Det er jeg glad for, at du spørger om, fordi vi arbejder faktisk for Danmarks næststørste rengøringsfirma, Jysk Rengøring. Ja. Og så var det som om bolden var rullet i gang. Og det firma kørte jeg ind til 2003, og så fra 2003 til 2006, der var det faktisk business, der købt forretningen, så der var jeg ansat og drev telemarketingvirksomheden. Men i 2006 startede jeg op for mig selv igen, og med samme koncept, mødebooking, business to business. Ja. Og så er det jo 2 år efter der. Var det ikke i 2008? Jo, det var i 2008, at jeg startede i firmaet. Og det var jo egentlig også en lidt sjov historie. Måden, jeg lige landede på hylden hos dig, var jo også lidt tilfældig. Ja. Historien var jo egentlig den, at det var jo faktisk nu er det jo så min kone i dag, men dengang var det min kæreste. Vi var lige gået ud af handelsskolen, og min kone havde søgt et job hos jer som telemarketingmedarbejder. Men undervejs i processen, inden, tror jeg, hun overhovedet var kaldt til samtale eller noget, så sagde hun, det tror jeg faktisk ikke er noget for mig. Men jeg kiggede på det der jobopslag og sagde, det tror jeg lige præcis er noget for mig, det her. Må jeg så ikke søge det og sige, du trækker dig for stillingen? Ja. Og det indvilligede hun så i og sagde, det er okay, fordi hun var ikke interesseret. Og så kan jeg huske, at jeg ringede til dig og havde en samtale med dig. Og jeg kan huske, du sagde, fordi jeg havde sagt til jobsamtalen, men Thomas, har du ikke lyst til at møde mig? Og vi kan tage et møde sammen. Jo, sagde du. Helt klart, så kom ind til en samtale. Det var det, der gjorde, at du tænkte, okay, der er måske noget i ham der alligevel. Du kunne booke et møde? Jeg kunne booke et møde med dig i hvert fald. Ja. Det var mit første møde, jeg bookede. Ja. Ellers havde jeg ingen erfaring med... Jeg vidste i det hele taget ikke, der fandtes et erhverv, hvor man sad og ringede ud på vegne af andre og satte møder i stand. Så jeg havde jo ingen erfaring med det her overhovedet. Men jeg har altid været god til at tale med mennesker. Jeg var i skolen helt klart bedre til de mundtlige eksamener, end jeg var til de skriftlige. Så det der med at kommunikere og have med mennesker at gøre, har jeg altid synes var super spændende. Så på en eller anden måde, så var der noget i jobbet, der tiltalte mig. Så det er efterhånden mange år siden. Nu har vi arbejdet sammen i 16 år. Ja. Og snart 17. Ja, jeg kan jo stadig huske der fra 2008, at der kommer den her unge knægt, men som jo ligner fuldstændig ham, jeg står overfor i dag. God energi, godt humør, lyst til at lære noget ekstremt likeable. Altså, jeg tror egentlig ikke, Mads, hvis jeg skal dele lidt roser ud her, jeg kender nogen, der egentlig ikke synes om dig. Ikke bare synes om dig, men synes rigtig godt om dig. Du er rummelig, og så udover sådan fagligheden, som jo er helt i top, der kan jeg jo lære en masse af at lytte på dig i telefonen også. Men så er du bare et skønt menneske at være sammen med. Det Tusind tak. Det er jo næsten for mange roser her fra indledningen start af. Men jeg kan jo vende det rundt, Thomas, fordi jeg har jo lært ekstremt meget af dig. Du har jo lært mig næsten alt, hvad jeg ved, men i hvert fald i forhold til det at drive en forretning, det med at have med salg at gøre, det hvor stor indflydelse jeg egentlig selv har på de resultater, man gerne vil skabe. Jeg var jo helt spejlblank, og du har været med til at udfylde en største del af de sider, alt hvad jeg kan inden for salg. Så på den måde, så har du været et sindssygt rollemodel, og det er du sådan set stadigvæk. Nå, Mads, vi skal videre. Det er faktisk ikke, nu bliver det for lidt for meget ananas i egen juice, det er faktisk for meget. Ja. Men tak Mads. Men det er jeg glad for at høre. Men måske handler det mere om, ikke så meget om os to, fordi det at drive en telemarketingvirksomhed, eller generelt en virksomhed, og måske specielt en virksomhed, som lever af at sælge arme og ben og dygtige hoveder, som vi jo har, så handler det her jo om, at vi har jo kun en god virksomhed, fordi vi har nogle gode og nogle dygtige medarbejdere. Ja. Og det er jo der, jeg synes, roserne skal deles videre, fordi absolut. Vi har jo aldrig gået efter at rekruttere nogle medarbejdere, der kan komme og sige, at de har arbejdet med telemarketing i 10 år. Nej. Vi er jo gået efter nogle værdier. Ja, hvis folk har de rigtige værdier, så har vi jo, jeg er jo et meget godt eksempel på det, så tror vi også godt på, at vi kan lære det videre til andre. Men det er klart, hvis værdierne ikke er der fra start af, så er det nærmest en umulig proces
Ja, det er sværere at ændre folks grundværdier ja. end at lære dem noget fagligt, ikke? Jo. Absolut. Det har du helt ret i. Så det har vi jo prøvet igennem alle årene jo, at finde nogen, som deler samme værdisæt som os. Og det synes jeg jo, det må vi jo tage hatten af for de gode og dygtige medarbejdere, vi både har, men også har haft, at det har vi holdt fast i. Og det... Kan du huske, var det Signe? Ja. Apropos, kan du huske historien med Signe, hvor hun kommer ind en dag på arbejde, og selvfølgelig siger godmorgen til os alle sammen, og det er klokken 8, og så tror jeg, klokken er blevet 9. Og på en eller anden måde, hun synes ikke rigtigt, det kører. Og så rejser hun sig op, og tager sit tøj, og så går hun ud. Jeg kan huske, vi andre, vi sad og kiggede, og sagde, hvor skal Signe hen? Jeg går hun hjem, eller hvad skal der? Og så gik der, det ved jeg ikke, 30 sekunder. Så kommer hun ind ad døren, og så siger hun, godmorgen igen. Ja. Og så sætter hun sig ned, og så bragede hun bare igennem på telefonen. Og jeg husker, vi var sådan under og Signe, hvad skete der lige der? Jamen, jeg synes lige, jeg havde fået en dårlig start for morgenen, så jeg tænkte, jeg laver lige min morgen om. Det skal ikke... og det virkede. Altså, det virkede bare. Hun startede lige på en frisk der. Og det er jo måske også noget af det her mentale, som jeg synes, vi alle sammen i teamet er gode til, og har været gode til at arbejde med, hvad er det, vi selv kan gøre af forskel. Altså, det er så let at sige, at så er det finanskrisen, og så er det krigen i Ukraine, og så er det også fordi, det er fredag, og folk har gået på weekend. Altså, give al omgivelserne skylden. Ja. Men synes du ikke, vi har været meget gode til at hele tiden have fokus på at kigge ind og sige, det ansvar, vi selv har, hvad er det, vi selv kan gøre for, at det her bliver en god dag, eller at skabe en god dialog med en beslutningstager ude i dansk erhvervsliv? Jo, vi har jo selv, det har vi jo erfaret, at det er os selv, der i høj grad er herre over, hvilke gode resultater vil jeg gerne have i dag. Og vi har hørt mange sjove eksempler på sælgere, der er kommet ind og sagt, I må jo ikke booke møder om fredagen, fordi det er jo næsten umuligt. Og I skal nok heller ikke ringe til Jylland, fordi vi er jo en københavnervirksomhed. Og alle jyder, de hader københavnere, og vi har godt nok hørt mange. Juni måned er også en dårlig måned, den er helt, fordi det er tæt på sommerferien. December er umuligt, folk skal have juleferie. Og august faktisk også, fordi der er folk jo tilbage fra sommerferien. Og mandag er også, der er man lige kommet tilbage fra weekend, ikke? Og også lige efter middag. Ja. Når folk, der er lige fået frokost. Der kan du ikke. Der er før, faktisk. Ja. Så der er mange... Så man kan sige, hvis vi skulle følge alle de der gode råd, eller undskyldninger, vi har fået, så havde vi nok svært ved at drive en forretning, tror jeg. Skulle vi slet ikke ringe. Nej. Og vores branche har jo egentlig også været dømt ude i mange år. Ja. Vi har da i vores fælles vennekreds jo blandt andet fra en person hørt, at det der, det er dødt. Det er dødt. Ja, det er rigtigt. Til marketing og sidde og ringe på en telefon til en anden en, det kommer ikke til at eksistere om 5 år. Nej. Og man kan jo sige, godt nok er der jo sket meget med teknologien, men det der med, at der var mange, der sagde, når fremtiden er, så kan vi alle sammen se hinanden. Så ringer vi kun videoopkald. Og ja, vi ringer jo også FaceTime og sådan noget med hinanden i dag, men jo intet i forhold til, hvor ofte vi bruger telefonen, bare som almindelig medie, ikke? Ja. Mads, hvis du skulle kigge lidt på, hvad du synes, der gør arbejdet interessant i Åløse Marketing, sidde og ringe ud til virksomheder. Hvad vil det så være? Jamen, jeg synes jo helt sikkert, fordi vi gør en forskel for de kunder, vi arbejder for. Der er ingen tvivl om, at de kunder, vi hjælper, de enten frygter disciplinen på telefonen, eller ikke har tid til at udføre den i dagligdagen. Så vi gør en markant forskel for at levere nogle gode salgsmøder til dem. Og så tror jeg, at grunden til, at vi har kunnet eksistere i så mange år, og også gøre det fremover, det er jo stor variation i opgaverne. Vi sidder måske for 15 eller 20 forskellige opgaver, om vi er bank den ene dag, og reklamebureau den tredje dag, og patentvirksomhed den tredje dag. Så vi har en stor variation i jobbet, og det gør også, at det aldrig bliver kedeligt. Og det tror jeg er noget af det, der, hvor vi kan gøre en forskel. Ja. Så det med at have nogle forskellige opgaver, det har vi jo. Vi arbejder jo for, som du siger, 15-20 forskellige kunder, som vi sætter os grundigt ind i. Giver en bred indsigt i forskellige brancher og forskellige virksomheder. Og så, jeg ved ikke, hvordan du har oplevet det, men hvis jeg i alle de år, jeg har været selvstændig og arbejdet med telemarketing, har været til konfirmation eller bryllup, og den der klassiske, man sidder med sine borddamer lige, og hvad laver du så? Så må vi jo indrømme, at det ikke er det mest sexede at kunne sige,
at man arbejder med telemarketing. Jeg er i hvert fald stensikker på, at man får kommentaren, er du en af de der irriterende, der ringer midt i aftensmad? Præcis. Ja, det er rigtigt. Ja. Men alligevel til de her fester, vil jeg så sige, er det jo ofte, hvor man kan tale med om ekstremt mange ting. Altså, det er ikke ret længe siden, jeg sad til en fødselsdag, om han skulle i gang med at patentere noget, og han skulle finde ud af, at han var lidt i tvivl om, hvordan han gjorde det. Og der havde jeg da nogle gode indsigter, fordi at jeg havde arbejdet for en patentvirksomhed i mange år, og vidste lige pludselig noget omkring det. Ja. Så vi får jo en rigtig god, bred viden omkring rigtig mange ting. Det er jo i hvert fald en af styrkerne. Ja. Men lige præcis den der, er du en af de scener, der ringer? Den har jeg hørt mange gange. Vi kan jo ikke afvise det, at vi har været en af dem også. Men lad os så sige, vi prøver sådan ydmygt i hvert fald at gøre os fortjent til at skabe noget værdi, og at der er en eller anden assertiv kommunikation med dem, vi også ringer op til, med respekt for dem, vi taler med. At vi så kun arbejder med virksomheder, det plejer også, okay, så er jeg ikke helt lige så irriterende, som de troede til at starte med. Fair nok, jamen, så er du ikke ham telesælgeren, der ringer. Men det er jo egentlig meget sjovt med det der salgsfag, ikke? Fordi altså, det har jo altid været sådan, ikke? Altså, jeg har en gris, du har en ko. Jeg har mere brug for en ko, og du har brug for en gris. Så kan vi bytte lidt rundt. Altså, sådan har det jo altid været. Ja. Og de virksomheder, vi taler med derude, jamen, de har jo også brug for nogle sælgere. De har jo også brug for, at der er nogen, der gerne vil lytte på, hvad det er for nogle fortræffeligheder, de har. Så vi har jo alle sammen brug for nogle leverandører, nogle samarbejdspartnere. Ja. Men omvendt, jeg forstår det jo også godt, at der er mange, der har haft den her oplevelse, fordi altså, vores fag har jo bare været præget af, at man har ansat rigtig mange på 18, 19, 20 år. Og som jeg fortalte, da jeg startede som ung knæk, jamen, der har jeg da helt sikkert også været irriterende for mange, når jeg ringer op, fordi jeg har ikke været skolet, jeg har ikke været trænet i det. Der var en masse livserfaring, som jeg ikke havde, og som jeg har i dag, og kan bringe det i spil. Ikke? Så det er jo det, vi må prøve at forfine, og vi også arbejder med hver dag at blive bedre og dygtigere. Ja, absolut. I forhold til medarbejdere og rekruttering, vi er jo kendt for, at dem, der aldrig har tid til at løse opgaver, fordi vores pipeline er fyldt godt op. Ja, det er rigtigt. Og mange har jo sagt til mig, jamen, hvorfor ansætter I ikke bare nogle flere? Ja, og det vil jo også være det letteste at sige, så ansæt dog 10 mere. Men altså det ærlige svar er jo, at vi er jo monsterkredsende i forhold til, hvem vi gerne vil have ind som gode og dygtige medarbejdere. Eller ikke kredsen, man kan også sige selektiv. Altså, og jobbet er ikke for alle, og man skal have det helt rigtige værdisæt, mindset, for at passe ind hos os. Så det er den der puslespilsbrik, der lige skal passe ind i forhold til vores startopstilling. Og så har vi bare ikke en ambition om at være kæmpestore. Altså, jeg tror, så ryger noget af kvaliteten også, hvis man lige pludselig kører fabrikslignende tilstand. Ja. Så det er også en del af vores blåstemning. Vi skal ikke være meget større end det, vi er nu. Vi har et super godt team. Ja, det har. Det må man sige. Det er nogle skønne medarbejdere. Men vi har jo heller ikke kunne gøre det alene, og en ting er, at vi internt, hvilket jeg synes, vi er gode til at give hinanden feedback. Vi har jo en meget anderledes, tror jeg, feedback-kultur i forhold til mange andre arbejdspladser. Altså fordi hos os giver man jo feedback, også selvom der er nogen, der ikke har spurgt om det. Ja. Så det skal man jo være klar på, men jeg synes jo også, det er det, der er vanvittigt givende, at vi hele tiden prøver at spille hinanden bedre og dygtigere. Ja. Og egentlig også taler om, altså vi vinder som et team, og vi taber som et team. Ja, lige nok det. Så det handler ikke om, at den enkelte person skal shine. Vi skal shine i fællesskab over for vores kunder. Jo, det er absolut. Vi havde jo sågar det var lige her i weekend, hvor der var en kunde, der skrev, han havde været ude og afholde et kundemøde, og det var en HR-direktør for en stor virksomhed derhjemme, der havde fortalt, at han havde aldrig prøvet at have en telefonsamtale med en af vores medarbejdere på den her måde. Altså, det var kæmpe ros og cadeau til den her medarbejder. Så, og sådan den deler vi selvfølgelig i teamet, ikke? Fordi det er noget af det, vi kan leve højt på. At de kan mærke, at vi faktisk er kære omkring det, vi laver. Ja, det kan vi måske lige samle op til sidst med den her gave, vi har lovet med et par gode råd omkring nogle af de ting. Det synes jeg er interessant. Mads, vi har jo sat vores egne talenter, kompetencer i spil i teamet
hver især. Men vi henter jo også noget inspiration udefra. Ja. Hvis du skulle sætte et par navne eller et par ord på, altså hvem har sådan inspireret dig undervejs? Jamen, altså, jeg vil sige, at den største sådan øjenåbner, jeg har fået på sådan egen krop, det har været introduktionen til enagrammet. Og der er det jo Claus Roager, som jeg blev undervist af for 16 år siden for første gang, og jo har blevet undervist af mange gange, og jo faktisk er blevet lidt en husven, eller hvad vi kan kalde det. Det enagrammet at få nogle værktøjer til at blive klogere på sig selv, blive klogere på andre. Hvad er det enagrammet? Jamen, enagrammet er jo sådan et oldnordisk adfærdsværktøj, hvor man beskriver 9 forskellige typer, og alle mennesker er alle typer, men der er sådan, man karikerer det ved et tal fra 1 til 9. Og nogle er mere en type end andet, men vi er selvfølgelig alle typerne. Og det her, det handler jo ikke så meget omkring, at fint også, så kan man sætte folk i bås. Det er slet ikke sådan, det skal bruges. Det handler mere omkring at forstå, hvorfor er det, jeg handler, som jeg gør. Måske kan man sige, at vi jo allerede er i en bås, ja, men at det handler om at komme ud af den bås. Ja, præcis. Eller kasse. Ja, det kunne man godt. Det kunne man egentlig godt. Det var godt beskrevet. Og der er jeg blevet enormt klogere på mig selv. Jeg har forstår mig selv endnu bedre. Jeg ved, i hvilke situationer jeg skal skrue lidt op, i hvilke situationer jeg skal skrue lidt ned. Jeg forstår min familie noget bedre, jeg forstår mine venner noget bedre, min kone, og jeg forstår selvfølgelig mine medarbejdere og kunder noget mere. Og selvfølgelig også dem, jeg ringer og taler med i telefonen. Så for mig har det været det har været den store svejserkniv, hvor jeg kan bruge det på rigtig, rigtig mange forskellige måder, alt efter, hvad det er for en situation, jeg står i. Ja. Så Claus, men især enagrammet, det har betydet rigtig meget. Og det ved jeg faktisk også, det har for mange andre i vores team. Vi bruger det jo også dagligt. Ja. Og det er jo som at have fået et nyt sprog, ikke? Sådan har jeg det i hvert fald, altså, at de kan sige til mig, Thomas, er der ikke lige gået lovlig meget 8 i det? Ja. Jamen, så ved jeg. Ja. Altså, så ved jeg, hvad de mener. Jeg vil ikke Nej. komme med en eller anden lang forklaring. Ja. Og Thomas, og jeg synes bare, at det er ikke helt sådan men, men alligevel, altså det... Ja. Så får vi lige sendt den besked afsted, ikke? Og så får rettet ind der, ikke? Det er helt rigtigt. Ja. Men der har jo været... Altså, vi har jo løbende hyret forskellige eksperter ind, der kunne lægge nogle lag på. Altså, det gode fodboldhold, selvom de vinder kampe, så skal de jo stadigvæk træne og lægge lag på. Ja. Så om det har været Jesper Meier, eller om det har været Anders Dalsmidt, eller om det har været Jesper Bagstrøm, eller der er jo en masse, vi kunne nævne, som jo alle sammen har kommet med elementer, som vi på en eller anden måde har kunne trække en essens ud af, som vi kan bruge. Ja. Og måske nogle af tingene er vi bevidste om, men nogle af tingene er måske også bare ubevidst, at vi har taget det til os. Ja. Jesper Meier, som desværre ikke er her mere. Han har godt nok været en stor inspirator for os alle sammen. Og som du siger, Anders Dalsmidt med feedback-kultur. Ja. Stil de gode spørgsmål. Lyt efter knopperne. Der har været mange ting, og Jesper Bagstrøm også. Ja, der har været mange gode inspiratorer der, og hvem ved, hvad der også venter fremadrettet. Ja. Vi er i hvert fald åbne, ikke hele tiden. Vi skal have god inspiration, vi skal blive bedre, vi skal blive dygtige, og det er vi indstillet på. Super interessant. Mads, nu sagde vi, at der skulle være lidt fortid, og der skulle være lidt omkring nutid, og så var der også noget omkring fremtid. Ja. Og hvad med fremtiden i Åløs Marketing? Som sagt, det er dig, der er ny direktør. Jamen altså, fremtiden, den ser fortsat lys ud, heldigvis. Og vi skal jo holde fast i vores gode team, og holde fast i vores gode kunder på området. Og man kan sige, hvis der er et område, som vi skal arbejde endnu mere med, så er det jo, at vi jo for kort tid siden, som måske nogen ved, og kan være nyt for andre, har lanceret et BI-værktøj til at få nogle dataindsigter på alle de telefonsamtaler, vi har derude. Der er ingen tvivl om, data, det er det nye guld, og der ligger rigtig meget viden gemt i det her. Så vi har jo løbende marketingafdelinger, der spørger os, hvad siger markedet derude, og kender de til os, og hvad rører sig, hvad hører I derude, og det er vi jo meget interesserede i at høre. Og det var jo egentlig sådan baggrund for, at vi simpelthen lavede et konkret projekt, var heldige at få nogle midler fra
SMV, Erhvervshus Sjælland, til at kunne lave et BI-projekt, og nu lever det, og vi er sådan ude i version 1,01, eller hvad vi skal kalde det, og teste af hos nogle kunder. Så det bliver jo, tror jeg, endnu mere fokus på, at vi skal levere nogle gode møder, vi skal lave en god salgspipeline fremadrettet til vores kunder, men den her data, vi får indsamlet, der ligger altså også rigtig meget guld gemt i den. Rigtig mange indsigter. Så det bliver også noget, der vi i hvert fald håber, at kunderne kommer til at efterspørge mere og mere. Og nu kan vi i hvert fald levere det. Ja. Spændende. Vi er klar. Ja. Du sagde, der er kunder, vi gerne vil teste af på. Så Absolut. det kan jo være en opfordring her, hvis der er nogen, der lytter med derude, der har lyst til at være prøve. Så siger de bare til. Okay, så giver vi en indflyvning til det. Ja. Præcis. Mads, en lille gave til vores lyttere. Måske sidder der 1, 2, flere personer derude, som er lidt nysgerrige på, hvad skal der til for at få succes med telemarketing? Jeg har i hvert fald fået det spørgsmål fra mange. Og sådan det enkle svar har jeg ikke kunne give, men jeg ved ikke, om du har sådan det korte svar på, hvad det er, der gør, at man får succes med telemarketing. Altså, jeg tror, det er ligesom en god opskrift. Jeg tror ikke bare, at man kan lave en god ret ud af ingrediens. Der skal flere ingredienser i, for at blive til en succesopskrift. Det kan være, måske jeg lige sender bolden tilbage her, fordi jeg ved i hvert fald en grundopskrift, du i hvert fald altid har sagt til mig, at det er i hvert fald en lille formel, der gør, at så er du i hvert fald større sandsynlighed for at lykkes. Og det er værd, Thomas, du selv kan huske den. Ja, altså jeg elsker jo formler, eller forenklinger af nogle ting. Jeg tror, at du hentyder, men så må du lige rette mig. Jeg tror, du hentyder til R lige med I gange K. Ja, præcis. Er det den? Ja. Den kan mine børn også. Ja. Og det kan være, at du lige kan sætte på ord på. Ja, altså salg i min verden, det handler jo om, der er noget matematik i salg, der er noget flid, og der er nogle færdigheder, og der er noget personlighed. Og R lige med I gange K, for mig der hedder det om resultater. Hvis du skal skabe nogle gode resultater, så er det ved, at du laver nogle nogle indsatser, ganget med noget kapacitet, noget viden. Ikke? Men altså, hvis ikke du laver nogle indsatser, og i vores eksempel, altså, hvis ikke du tager telefonen og ringer ud, så er det sådan set ligegyldigt, at du er verdens dygtigste telemarketingmedarbejder. Ja. Så får du ikke nogen gode resultater. Og sådan er det med alt her i verden. Altså, hvis du er flittig, så vil du uanset hvad få nogle resultater. Ja. Så kan de blive endnu bedre, hvis du også arbejder med dine færdigheder. Det kan være faglige færdigheder, personlige færdigheder, det vi gør. Hvis de to ting, man har fokus på dem, så skal resultaterne nok komme. Så det er jo i hvert fald i min verden en af ingredienserne på at få succes med telemarketing, eller om man skal til eksamen, eller vi er god til at lave mad, eller løbe 5 kilometer, eller hvad der nu er ens mål. Ja. Det er helt rigtigt. Jeg kan huske på et tidspunkt det er så vores gamle kontor, der havde vi sådan en fin, sådan en plakat hængende, eller var det en post-it på væggen, hvor der stod sådan et citat fra Michael Jordan, hvor der stod, du misser 100% af de skud, du ikke tager. Ja. Og den passer jo fuldstændig ind i forhold til formel også, ikke? Og den passer der, og den passer også på, hvor vi jo prøver at lære vores medarbejdere at sige, prøv at juble, når du ikke får et møde. Og så kan man sige, hvorfor skal jeg juble, når jeg ikke får et møde? Jamen det er jo fordi matematikken i det siger, altså hvis vi skal have dialog med, lad os sige 10 personer, 10 beslutningstagere, så ved vi jo godt, det er jo ikke alle 10, der er i markedet og lige synes, det er interessant, når vi ringer eller andet. Så lad os sige, det er 10% af dem, vi ringer til, der gerne vil have et møde. Jamen så ved vi jo, at så skal der jo 10 samtaler til at få et møde. Jamen så skal vi da juble og sige, yes, nu fik jeg et nej. Så er jo kun 8 nejer til at få mit ja. Præcis, ja. Ikke? Og det er jo også, hvor jeg oplever mange, der siger, så har de lavet et opkald, og det virker ikke, og så skal man lige ud og lave kaffe, og så er der lige noget administrativt, og så kommer alle de her flugthandlinger. Ja? Så det tænker jeg godt, vi kan vende om. Absolut. Det må man sige. Ikke? Og så vil jeg sige, hvis jeg skulle nævne en anden ingrediens også, vi har jo altid kaldt os et relationstelemarketingfirma. Så det der med at skabe en relation, jamen, det kan man jo gøre på mange måder.
Om det er at have tjekket folk på LinkedIn og sige, jeg kan faktisk se, at du har været i Sportsmaster, det er faktisk en af vores referencekunder, jeg ringer ud omkring. Jamen, så er det måske den, jeg lynhurtigt skal have praktisk spil. Ja, og lige konkret sådan en, hvordan vil du vide det, altså inden du ringer til en person? Jamen altså, jeg kunne i hvert fald, hvis jeg ved, hvem jeg skal have fat på, jeg skal have fat i Thomas Åløse, og jeg kan se, at Thomas han har tidligere arbejdet i Aller-koncernen. Jamen, så vil jeg jo bruge det aktivt og sige, Thomas, nu kan jeg også se, at du har tidligere været i Aller. Så det er LinkedIn? Ja, det kunne være LinkedIn eksempelvis. Ja. Det kunne være søge lidt på nettet, søge lidt. I dag, der kan man jo næsten finde, der er næsten noget galt, hvis ikke man kan finde noget om nogen. Ja. Men nettet husker jo alt. Ja. Så på den måde, så får man ret meget foræret, hvis man gør lidt grundarbejde inden. Og så er det jo om at ligge og lyde som en telefonsælger, når man ringer ud. Fordi så sker der lynhurtigt det, at du kommer til at lyde som en, om du vil bare stjæle mine penge. Og der er vi jo sådan relativt simpelt indbygget, at vi screener lynhurtigt mennesker. Er det en, der vil hjælpe mig? Er det en, der vil stjæle mine penge? Eller er det seksuel tiltrækning? Det er sådan noget andet. Men derfor så screener vi jo lynhurtigt, og hvis vi kan høre med det samme, okay, han er kun interesseret i at få mine penge, han hører slet ikke efter, hvad det er, jeg siger, så kan vi være stensikre på, så er der lang vej til at få et møde. Ja. Men hvis det er en, jeg kan høre dig oprigtigt nysgerrig, spørg ind, lytter efter knopperne, som vi talte lidt om tidligere, så handler det om, er man likeable, og kan de lide at tale med dig, så er produktet faktisk ligegyldigt. Ja. Så man plejer at sige det sådan, at i en samtale, der er det 80% af det, de hører efter, det er din tonation, og hvordan du siger tingene. Ikke så meget omkring, hvad er indholdet. Så det er egentlig dig selv, der gør forskellen. Og jeg hørte også sige noget med at gå i en dialog frem for monolog. Ja. Altså det er måske det, når du siger, at man skal ikke lyde som en telemarketing-medarbejder. Er det så, fordi vi taler det som den klassiske dårlige eksempel med, at det er sådan en tale? Envejstale, at man nærmest bliver talt ned på, og ikke til. Ja. Det tror jeg, vi alle sammen har prøvet. Ja. Og så handler det måske også om, eller ikke måske, jeg synes faktisk også, det handler om, at man har en kæmpe forståelse for, at når man har haft en dialog med en potentiel kunde, og den her potentielle kunde har fortalt, hvordan hendes verden ser ud, at man så også kan sige, jamen ved du hvad, så kan jeg ikke hjælpe dig. Nej. Altså det, jeg har her af services, produkter eller noget, det gør faktisk ikke din hverdag nemmere og lettere, når du beskriver det på den måde. Nej. Men ved du hvad, det har været super skønt, at jeg lige må tale med dig. Tak for din tid. Og skulle verden ændre sig på en eller anden måde, så lad os tage en dialog derfra. Ja, men det er helt rigtigt. Det er nok naivt at tro, at man kan sælge alt til alle. Vi har da haft en, der ville sælge også, var det vinsmagningskursus, ja. På trods af, jeg tror, du er den eneste, der sådan har en oprigtig interesse i vin. Ja. Dengang tror jeg, vi sad 5 på kontoret, ikke? Ej, det var måske sådan lige overkill. Det var nok svært. Ved. Ja, det gør det. Det er nok svært at lave en god business case, dengang jeg for ham på det, men jamen, det er rigtig rigtigt. Men må jeg sige en sidste ting bare lige til den, fordi så kan vi runde af. Altså, EFU-modellen, altså den taler vi jo det er helt rigtigt. Om dagligt. Ja. Altså EFU, egenskaber, fordele, udbytte. Altså i min verden, det skal man simpelthen kunne på sine produkter og sine ydelser. Ja. Jeg oplever i hvert fald rigtig mange er skarpe til at fortælle om egenskaberne. Rigtig gode til at fortælle af bits og bytes og det ene og det andet, men egentlig ikke oversætte det. Og kan du prøve at kunne du give et eksempel, Thomas, på hvordan den EFU'en kunne lyde? Jamen, det kan jeg sagtens, og jeg kan jo tage for vores egen verden, fordi lad os nu sige, at vi skulle ud og sælge undervisning i telemarketing. Jamen, så kunne jeg jo godt sige til dig som salgsdirektør, jamen altså, jeg kan tilbyde dig at undervise dine medarbejdere i telemarketing. Det er jo sådan en egenskab. Ja. Men jeg kunne også gå lidt videre og sige, og ved at jeg underviser dine medarbejdere, så vil jeg kunne gøre dem mere tryg på telefonen. Jeg vil kunne gøre dem langt skarpere, dygtigere, således at de får endnu flere gode kundemøder. Og hvis dine sælgere kan få booket nogle flere gode kundemøder, jamen så siger det sig selv, så vil I få lukket nogle flere ordrer og fortjene nogle flere penge. Så det er jo at trække den derud. Jeg har faktisk, jeg tog en artikel med her fra i weekenden. Okay.
og det er Christian Brunsborg. Jeg tror, han er barnebarn til Lars Larsen. Okay. Men han har lavet en ny app, der hedder Find Life. Og så står der i den her artikel, kort og godt gør Find Life-appen det er muligt at finde venner i dagligdagen. Og det er jo sådan, i min verden sådan lidt en egenskab. Ja. Men så bliver han interviewet ham, Christian, og han har det jo sikkert ikke for fremmed som en dygtig sælger, fordi så uddyber han og siger, at vi har lykkes med at skabe en app, der ikke kun kan forbedre folks sociale relationer i dagligdagen, men også kan forbedre deres oplevelse ved store events. Okay. Og så går han lige videre endnu. Og så kommer han lige med et eksempel, hvor sådan en som mig nu kan forstå det. Altså, vi kender jo alle sammen det der med at være på en festival, og følelsen af, at lige pludselig så er man blevet væk fra sine venner. Men det er det, appen kan hjælpe med, fordi lynhurtigt kan jeg finde mine venner, og stadigvæk indgå i den her sociale relation, have en super god festival, en god oplevelse af det der. Ja. Og det er jo det, jeg mener med EFO'en at sige, du skal jo fortælle dine kære kunder, hvad det er, de får ud af dine ydelser. Og jeg blev der lige selv. Straks tænkte jeg selv på sidste eksempel. Jeg selv var på Roskilde og ikke kunne finde nogen, og der ikke var ikke noget mobildækning, og der var. Så man kan sige, allerede der den får lige pludselig en langt højere værdi, fordi man lige kobler noget ekstra på. Ja. Den virker faktisk. Den er faktisk meget god. Den er god. Ja. Den skal vi til at arbejde med, ikke? Nej, den arbejder vi meget struktureret med. Så. Jamen, altså, jeg ved ikke, altså, vi havde den her nyhed. Du er ny sheriff i byen. Tillykke med det. Tak. Og tak fordi, at du vil overtage kompasset, og jeg stadigvæk kan være med. Er vi nået sådan rundt om de ting, vi... Det tænker jeg, og det tænker jeg, vi er. Og jeg vil jo sige, grunden til, at vi også har gjort det nu, det er jo også fordi, at vi jo stadigvæk nyder at arbejde sammen, og er super gode sammen, og jo også fremadrettet. Altså, skal arbejde sammen også i fremtiden. Jeg tror, det er noget med, at Tivoli har sådan et ordsprog, der hedder altid som aldrig før. Og det passer jo meget godt til der, hvor vi også står nu her. Altid som aldrig før. Det synes jeg er en super god runding på den her lille podcast. Ja. Vi kunne have fortsat i timevis, men det er der sikkert ikke nogen, der gider at høre på derude. Om ikke andet, så kan vi byde på en kop kaffe i Roskilde, hvis der er nogen, der vil høre mere. Mads, endnu en gang, kæmpe tillykke. Tak. Jeg er stolt, jeg er glad for, at vi kan fortsætte vores samarbejde. Og så vil jeg sige tak til jer derude, der har brugt jeres tid og har lyttet med. Tusind tak for det, og have en skøn dag alle sammen.